det er en undvigelsesmanøvre fra Dansk Folkepartis side, når I direkte sammenligner islam med nazisme og prøver at fremstille det som en blok. Hvis der skal tales om nazisme i dag, så er det Dansk Folkepartis retorik, som er dybt nazistisk, og man prøver at... den der tone, jeg heller ikke hører i hvert fald her. Du er kommet ind i vores land og beskylder os for at være... Du skal ikke fortælle mig... Jeg er født i landet her. Jeg er ikke indvandret til Danmark, så du kan ikke stå og sige til mig, at jeg bare skal holde... Hvorfor bliver du ikke i dit eget land og reformere? Det er meget mere brug for det, end vi har. Det er Danmark. Det er mig, der er ordstyre. Det er mig, der er ordstyre, heldigvis. Jeg tager lige ordet igen her. Du bliver nødt til at respektere dine medborgere Du er ikke med. Det, der er... Du bliver nødt til at respektere dine medborgere Du er ikke medborger i mit land. Som I kan se, er der mange forskellige stærke holdninger om indvandring til Danmark. Vi ved alle, at Dansk Folkeparti har anderledes holdninger fra de andre partier med hensyn til indvandringen. Dansk Folkeparti vil have, at indvandringspolitikken bliver ændret, så det er sværere at blive statsborger i Danmark. Modsat Dansk Folkeparti har vi Enhedslisten. De mener, at udlændingepolitikken skal lempes, og at udlændinge er velkomne til at bo og arbejde i Danmark. Vi tog ud for at høre folks mening om den danske indvandringspolitik. Der var meninger fra begge sider, men dog mente størstedelen, at der i dag er en fin balance på indvandringspolitik. Men det var også tydeligt, at der er mange, der er i tvivl om, hvilke regler der er. Det skyldes nok, at indvandringspolitikken hele tiden ændres, og det gør, at det er svært at finde rundt i de forskellige regler. Der er mange fordomme om indvandrerne fra danskerne og omvendt. I tv-programmet Det Slører Stadig prøver 4 indvandrerpiger at gøre det op med fordommene ved hjælp af satire. TV-programmet har skabt stor debat. Jeg er 713. Salam. Hej. Og hvad kan jeg så hjælpe dig med? Jeg vil gerne bede om en pakke kondomer. Bare de helt normalt. Kondomer? Ja. Jeg synes ikke, jeg kan se nogen ring på dine fingre. Bliver der nødt til at spørge dig, er du gift? Hvad har det med noget som helst at gøre her? Er det ikke lidt irrelevant? Nej, det er da ikke irrelevant. Hvis jeg skal give dig den bedste service, så bliver jeg nødt til at vide lidt om, hvem du er. Okay, whatever. Nej, jeg er gift. Kan jeg få en pakke kondomer? Der bliver jeg så nødt til at sige nej. Der, hvor du kommer fra, der er sex før ægteskab. Det er ikke tilladt. Ja, Sahir Asif, du er jo blandt mange andre som nævnt kritiker af det her program. Du har været med til at skrive et debatindlæg i Politiken. Og det, du blandt andet mener, det er, at den her form for satire, den er med til at bevare fordomme i debatten om indvandrere og indvandrerkvinder her i landet. Hvorfor det? Vi siger, at der er nogle scener, der faktisk er fordummet og er med til at fremme nogle fordomme. Og det klip, som vi lige har set, ja, der er nogle scener, der er sjove, men vi synes ikke, det er med til at gå ud og vise danskerne, at det løser nogle fordomme i hvert fald. Og scenen, som vi så her, så synes jeg, at det ligger alt for virkelighedsfjernt. Og jeg ved godt, at det er satire, og det skal være sjovt, og vi skal kunne grine af det. Ja, men det skal tage fat i noget, hvor man ligesom kan relatere sig selv til det og sige, gud ja, det er jo rigtigt. Godt, Ellie Joker, så lad mig spørge dig, fordi nu er det her jo ikke den eneste kritiker, der har været af jeres programmer. Det er klart, I rammer et eller andet, hvor I ligesom deler folk af de to. Der er nogen, der er vilde med jeres program og synes, at det er fornøjeligt og underholdende, og så er der nogen, der synes, det er fordummende og med til at fastholde fordomme. Ja. Hvad er det, I præcis vil? Vi prøver at faktisk at få taget nogle af de her fordomme op, som der er for etniske danskere og vice versa. Altså begge parter imod, altså om det er danskerne eller om det er indvandrerne. Det er de fordomme, vi prøver at tage fat i. Det er ikke, fordi vi vil gå ud og provokere en bestemt gruppe af mennesker og sige, haha, nu skal vi bare provokere jer. Det har overhovedet ikke været i vores intention at gøre det. Igen tog vi ud for at høre, om folk synes, at tv-programmet er en god idé til at gøre op med fordommene. Der var bred enighed om, at det er en god idé at bruge satire, men at man stadig skulle passe på med at træde folk over tæerne.